det smager så godt. Med blod af det hele. Jo. Så spiser vi der. Jeg tror nu, vi kan stoppe. Og jeg tror, jeg vil bare stikke af. Og vi spiser din tidskone. Har jeg sådan en... Har jeg ikke virkelig sådan en... Okay, og så spiser vi lige der. Smider vi lige alting på dig. En glas, og så et papir, og så en kande, og så en ketchup, og så en remoulade, og ketchup smør på Victors hoved, og hans hår, og remoulade, og så smid det på ham, og så øl på ind i hans øje, og hælde vand på ham, og så smid burgeren på ham, og smør alting på, og så stikker vi lige huller i ham, og putter ham i ovnen, og så spiser vi ham, og så skyder vi ham, og putter ham i værkstedet, og dø. Det var ikke særlig sødt sagt om mig. Ja.